lidt får vi selskab af en masse glade øko-køer, dagens hovedpersoner. Kl. 12 bliver stalddøren åbnet på i alt 75 økologiske gårde rundt omkring i hele landet efter en lang vinter. Og køerne vil kvittere med en begejstret forårsdans, et af de mest smittende og livsbekræftende syn, der findes. Og bagefter er der ikke et øje tørt, og ingen kan være i tvivl om, at det, der er mest naturligt for en ko, ja, det er at komme ud og græsse og nyde den grønne mark og den frie himmel.